Stil dig med front til væggen, hænderne placeret ind i væggen, og så gå tilbage her, så du får et fuld stræk i lægen og i anklen, så du får bøjet anklen maksimalt med knæene strukket. Så du vil så langt tilbage, som det kan lade sig gøre her. Lige der, hvor hælene begynder at løfte sig, hvor du mærker et stræk op igennem lægen. Herfra holder du knæene strukket, løfter dig op, kommer op nærmest op på storetåen, forsøger ikke at undvige storetåen, men prøver at komme ind og lægge væk på storetåen, så du ikke kommer til at stå herude, men mere løftet herinde. Så det er toppositionen, bundpositionen her. Hælen er lige løftet en millimeter, godt stræk på lægmusklen, op, vægten ind på storetåen, knæene er strukket, løfter hælene maksimalt, ned igen. Over tid, som du bliver stærkere i den her øvelse, så vil du kunne skifte til, når du kan tage alle gentagelserne her i træk med to ben, så kan du lave den på et ben. Samme princip igen, ud til maksimal ankelbøjning, og så løfter du op på et ben. Forsøger hele tiden at undgå knæet. Bøjer her, holder knæet strakt, arbejder rent med styrken i lægmusklen og bevægeligheden i anklen. Hvis det er for hårdt, så kan du selvfølgelig også godt starte herinde. Over tid. Kom længere og længere ud. Hele tiden sørg for, at det er smertefrit under udførelsen. Så det kan godt være, at du skal starte herinde, hvis du har rigtig mange smerter. Over tid kom længere og længere ud. Jo stærkere du bliver, jo bedre bevægelighed du bliver her, jo mindre belastning vil der komme op i knæene. På den måde kan du beskytte din knæ, optimere funktionen i anklen og lægmusklen.